alle sammen, og i dag der spiller vi helt normalt Zero Build Battle Royale. Men i dag der spiller vi Duos med min far. Så jeg håber det her det bliver en rigtig god video. Og også godt held, fordi vi håber at vi vinder. Så det kan man ikke. For hvis jeg skulle være helt ærlig, så er det bedre lidt for mig. Jeg kan høre nogen. Ja, der er en. Han er her. Fik ham. Han har i hvert fald ikke været her. Okay så. Hvad er det? Oh my god, for den! Jeg er sygt god med det. Jeg kommer ind. Jeg tænker, at de gerne vil høre dig kommentere lidt mere på banen. Okay så. Yeah, waterbending. Jeg har ikke set den her 3 gange før. Hvad gør den egentlig? Den skyder med vand. Det har jeg glemt. Far, jeg køber lige en bounce. Nej, en bounce.
Far, der er 10 skud i den her. Jeg pay to win. Det er hele min mål. Jeg pay to win. Den må jeg bare få. Jeg har OK loot, hvad man der for? Jeg var ved at være der. Fuld grøn og... Skal vi så ikke prøve at få vores bounty? Skal vi ikke så prøve at få vores bounty? Jo. Jeg tager det der lyn der, fordi det synes jeg er rigtigt. Jeg tager lige noget plusen. Nej, Jamen, det var den, jeg sagde, der var 10 skud i til dig. Far, der er 3 herovre. 3. Hvad lynet? Og hvad er den her? Der er 100 folk. Det er en rigtig spiller. Hop i bilen. Om han er ved at ramme. Hop i bilen. Far, kom over til dig. Du skal hoppe i. Hurtigt. Hop i, far. Du healer bare lidt. Far, vi skifter lige bil. Ja. Gaga. Far, kan du lige pleje, hvor vi skal hen? Tror du, det er en fed bil? Der er ikke en her. Hvad? Det er der. Fik ham. Du skal have 2 liv. Hvor er sejne? Helt stille der. Åh, yes, en blå kiste. Far, du må gerne få vingerne. Jeg tager da gerne lige en pump. Det tager jeg da gerne. De stod bare lige til liv, hva'? Mens vi står på med min waterbending, tror jeg det hedder. Ja, det hedder waterbending. Og vi vil også gerne få waterbending. Den er sygt god, du kan også sætte den. Jeg synes i hvert fald også den er god. Hvem kan lege den? Det skulle bare være sindssygt. Jeg prøver at tage den op. Jeg bliver ved med at drikke, fordi det fik jeg. Der har godt nok været krig her. Jeg føler mig ikke særlig sikker her. Yay. Parkour. Parkour. Jeg er sygt dårlig til parkour.
Jeg prøver at lave parkour, men det kan jeg ikke. Jeg prøver nemlig at komme op til Der er dig. en derovre. Nej, Det er bare. det er bare lige bedre. Jeg kan ikke lave parkour. Parkour! Nej, jeg kan ikke lave parkour. Vi skal længere ind i zonen. Ja. Derovre. Helle for at køre. Du kan flyve. Rundt. Hold up. Jeg kommer nu, far. Wait. Vent på mig, far. Vent på mig. Nå, jeg så bare en bil. Jamen, altså sådan en vitterlig vent. Så, jeg er klar. Jeg piver, hvis de er her. Sejs. Her, der er en der. Han er dårlig. Ja. Det var da hurtigt. Hey. Ja. En gang. Ja. Igen. Au. Sniper der. Den ene er nede. Far. Den ene er der. Han er oppe på bakken. Hvorfor kan jeg ikke pege? Jeg kan ikke pege. Han er deroppe. Har du ikke lyn? Nej, den smidt du. Jeg prøver at klatre over til dig. Det bliver svært. Han er der. Han kommer nu. Skyd ham op i luften. Ja, jeg er død, far. Hvis du ikke tager mig, så død jeg. Jeg er færdig. Jeg er død. Det står de bagler. Vi tager lige fordelen toppen nu. Hvorfor tager du ikke med reboot card? Det er bare din jeg der kunne det. Nej. Så tager vi lige fordelen væk fra. Det stod i ingenting. Det kunne man ikke. Der var noget op godt. Altså, Sorry. we can do this. Bare ikke blive headshot snappy. Så kan vi gøre det. Er du klar? Fedt. Så vil I høre noget satisfying? Den her er død, den ramte min tær, og den ramte sofaen, og det var det. Det der, det er satisfying. Jeg har aldrig haft den. Nej. Den står væk. Jeg er i hvert fald tæt på at dø. Ja. Jeg fik hans makker. Han var derovre. Jamen så er det her, det er de har rebootet jo. Var der kun en?
kan vi bruge det dig med det samme her. Jeg sagde jo til dig, at jeg havde... Nu er han der. Det er ikke, fordi så får jeg da... Han er der, han er her. Jo, der er nogen. Nej, nu er der. Jeg sagde det jo. Kom nu, nu er fint for. Og han er ikke bange. Vi har fået en bounty. Er der en, der er bange til det? Og Ja. klar? Jeg er ready. Hvad er det, tager de nu? Ja. Kom så. Den skal helt op. Yes. Der er en her. Ja. Gider du pege? Så fik han mig et skud. Skud rundt den her mand. Bare gå ind og få liv på den her. Det kan jeg ikke. Han skyder efter mig. Han er hernede, lad os sige det sådan. Hvor er han? Jeg tager noget liv. Det er bare lige op. Hvorfor er der ikke potion nogen steder? Og der kommer nogen nu. Løb nu herop. Løb nu sagt. Op i huset. Få lidt liv i stedet for at rende rundt derude, hvor du kan dø. Men det var fordi jeg ledte efter nogen, der var døde. Ja, allerede sagt. Jeg hopper sådan lige lidt frem og tilbage. Er det med den der? Jeg vil lige efter noget potion. Yay, potion! Vi skal ind i zonen. Vi er i zonen. Ja, men vi skal jo ind i midten. Og du har 11 assists. Jeg kan ikke lige finde nogen big pots. Vi skal derover nu. Nej, det er Hvor længere fik væk. et assist i den storm? Inde i storm. Ender den der inde i stormen nu? Den næste zone. Hvordan kan den det? Det er let. Den rykker bare stormen. Jeg synes, jeg så nogen derovre. Det er der. Der er nogen derovre. Hvad så? Jeg kom lige til at skyde. De er derovre. Skal vi flyve over zonen? Men jeg kan ikke flyve. Nå, men det er derfor, du altid skal have vinger. Jeg siger til det hver gang. Jeg vil gerne prøve at flyve til Men jeg kan ikke flyve. Hvad skal jeg? Du skal altid hoppe ud af vinduet, hvis du altid ved. Dad, I'm coming. Busting in the door. Jeg må bare løbe. Men det kan jeg jo ikke. Men kan det ikke ind? Jo, den rykker stormen. Den rykker stormen. Det siger du, nu giver jeg det her. Det booster, det er en af de bedste. Jeg Du booster. skal bare ikke se, at du går ind i den. Mm. Jeg dækker lige din behind her. Vi er lige midt i det sådan noget. Vi kan ikke blive bedre det her. Og der er nogen, der kan. Det er 4 hold. De er derovre. De skyder deroppe fra. Hey! Må jeg ikke se ham? Det kan jeg. Jeg har X-Vision. X-Ray hedder det, tror jeg. Hvad? Hvad sagde du? Jeg siger, på gæt, hvad det er, han skal have noget som sædvanligt. Der er nogen, der er krig derovre. Ja, det er der godt nok.
Og jeg kan se nogen derovre. Der er jo noget. Ej, Se squat tilbage. vi skal Han render baglæns. rundt derovre. Hvor? Det er Alle bare. squats er ikke helt Nå, over. skal gå længere op, ellers så flyver det bare helt til. Skal vi ikke ind i zonen? Det er en, der også skal en skud deroppe. Der er en, der er fri lige der. Skal du prøve at snakke ham? Så højt nok også. Der. Han er lige der. Bare du ikke bedst lige, hvor skuddene de var præcis. Jeg fik ham 19. Jeg havde også. Jeg ramte ham 19. Men den han dykker da helt vildt meget. Ja, det gør jeg. De er Så er der nogen, der flyver derovre. Må jeg skyde? ikke står der nogen, der kan ramme en op i luften. Så ved de hvor vi er. Og knuser. Det er fordi den ender derovre nu. Er du klar? Vi Ja. rykker os også. Ikke flyve, far. Det er jo fordel, jeg kan flyve, ven. Jamen, jeg kan jo flyve. Nej, det er fordi du ikke gider tage de her vinger der. Der var jo ikke nogen vinger. Det der, det er det eneste par vinger, vi har set. Jeg vidste jo ikke, at vi skulle rykke så meget. Er han inde i den bus der nu? Smadret. Jeg prøver at smadre. Nej. Hvor blev de af, de andre? Der er stadig 6 spillere med. De er derovre. Hvor? Kan du se dem derovre? Ja. Er de ude i stormen? Nej, de løber fra stormen. Nej. Jo, de er lige bag dig. Der. Jeg vil ønske, at jeg kunne skyde. Må jeg skyde? Nej. Han har næsten ikke mere posen. Nu er de andre i krig, de er dernede. Jeg venter til, de har været i krig. Jeg rammer ingen tid, mand, jeg gør ikke. Ja, det gør jeg heller ikke. Jeg har en lorterifle. Hvor blev de af? Han har næsten ikke mere posen. Han kommer nu. Fik ham. Er han død? For vi skal lige Er han low? rykke. Er han low? Vi skal rykke. Jamen, prøv at høre, vi har dem. Fik du ham nok? Hvor kommer det fra der? Fik han marshmallow. Ja, prøv at love ham den anden, han går hernede. Jeg har ham. Yes! Yes, mand. Jeg havde ikke noget liv. Yes! Jeg var nødt til at prøve at lokke ham op og skyde mig, så hvad det Fedt. Vi går i lov. Jeg har hentet et fedt. Har du kæft?